damerne, jeg slår mig ned her. Han lader godt nok om sig, hva'? Edith. Og hun vil gerne, det tror jeg. Så har jeg en lille fin, jeg gerne vil tale med dem om. Det er jo lige sådan en rolle, som min karriere har brug for. Godnavnt. Man sagt, Sie sind ein berühmter Schauspieler. Jeg bryder mig ikke om, at det ser noget politisk, det ved du. Så du sagde nej? Jeg sagde ja. Der er byg for tyskerne her i Danmark. Det er meget interessant, ikke mindst økonomisk. Hvordan kunne de forestille sig, at du ville være dum nok til at sige ja til det?